interviewene er målrettet til dig, som har ansatte, og så håber jeg, at du kan få noget mere vækst. En forkert person i en virksomhed på 10% der ikke performer, ja. Og du poster lønkroner, og du poster din tid, og du ligger formentlig mere tid, den person gør et eller andet indsats for at få dem til at virke. Så det essentielle ved design, og sådan kernen ved design, det handler i princippet om at løse problemer, og evnen til at løse et problem. Og så kan design nærmest være hvad som helst. Jeg kommer med at få noget omtale i medierne, og jeg kan hjælpe dig med at få den her omtale. Når du får den her omtale, så kan du tiltrække brugere, og sådan set også tiltrække investorer på et senere tidspunkt. I et konkret eksempel, så har vi de her rich snippets, som hedder Trustpilot Reviews, som hvis man arbejder sammen med Trustpilot, så kan man faktisk få vist nogle små stjerner i søgeresultaterne nedenunder de her. Når du ser søgeresultatet i Google. Og det er klart, at hvis du har sådan fem små gule stjerner nedenunder, så skiller du dig sindssygt meget ud fra dine konkurrenter. Det man skal vide, når man er growth hacker, det er, hvad det er, der virker for en. Man skal tage udgangspunkt i, at 20% af de ting, man laver, giver 80% af ens resultat. Så det er sindssygt vigtigt, at man har gennemsigtighed i sin indsats, således at man kan dele tingene op og evaluere den individuelt. For netop at kunne skrue op på det, som der virker, og skrue ned på det, som ikke virker. Jeg håber, at du som selvstændig står stærkere og har en mulighed for at vækste din forretning.